Mia, Mia, Mia! Ja! Ja! Ay! Kapau! Die lyseblå, de! Nej, den er kæmpe! Oi! Satans! Godt sigar! Jordan! Godt spillet, mand. Udfordrer. Nej, dreng. Det er godt kommet ind. Det er orden, Coop! Det er orden! Kræftedeme godt spillet, det der. Oh, nu skal. Var det ikke ham, der fik den? Ej, det var Krabbe, ikke? Nej, hvad laver du?
Bliv på benene. Og hold fat i den, hold fat i den. Ja da. Godt, Elmo. Gul, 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 gul. Igen. Godt, Lager! Kæft med bolden, Lager, mand! Nej! Spil! Nej! Lige frem. Spil! Nej! Hvad er det der? Nå, han ikke. Jo, han gør sgu så. Jo! Sparker han så til målspark? Nej. Godt! Nej! Der er ikke offside. Videre! Nej! Halvandet år tilbage. Klæder den. Han rører den ikke. Åh, han sparker han forbi. Nej, de får ikke to. Hey! Sådan.